Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi spille noget Fitnut, og det vil jeg noget solo. Og der er simpelthen kommet den her nye starterpack, og den er faktisk meget fed. Hende her, hvad hedder hun? Disco... Nej, Diamond Diva hedder hun. Og så, bare lige for det ikke kunne være for packen, så jeg taget Galaxy backbling på og Rip. Det ser lidt mere fancy ud. Men det er faktisk meget fed, og jeg kostede, hvad det, 24 kroner eller sådan noget. Så det er jo ikke særlig dyrt. Og så har man 600 V-box med, som faktisk... Ja, det man egentlig betaler for, så får du skinnet gratis i princippet. Så det er meget lækkert. Ja, vi går ind i noget helt normalt solo i dag. Og så må vi se, om det går bedre end sidst. Den gang, der skal ikke lande andet muligt dumme steder for at finde de der NPC's. Ja. En ting, som mange af jer spurgt om, det er, om jeg kan lave en video, hvordan jeg viser, eller hvor jeg viser, hvordan jeg får mit, altså, så meget guld, som jeg gør. Ikke, at det er sådan et vanvittigt meget, jeg har set mange... Jeg har fået meget flere mig. Men det jeg gør, det er, når jeg er inde i min daily channel, så jeg har forklaret det et par gange før, men folk har måske ikke hørt det. Lander jeg i Sweaty Sands, inde i den bygning. Det er... Der, tror jeg, det er. Ja, der må det være. Smadrer vaskemaskiner, fordi vaskemaskiner, de dropper 5 guld stykket. Og der er sådan en lille... Der er sådan en masse i sådan en vaskerum der. Der er sammen med derinde. Så der er sådan cirka 90 guld der. Så kan man gå ind på hotellet. Og... smadrer sengen og sofaer. Sofaer, de dropper altid 5 guld. Sengen, de... Jeg tror ikke, om det er en bestemt seng, der gør det, eller om der er en chance for, at de gør det, eller om det fungerer. Men når sengen dropper, så dropper de 15 guld. Og så kasseapparater, de dropper 3, tror jeg det er. Jeg ved ikke, om det andet, der dropper guld. Det gør det, men det har jeg ikke lige fundet ud af. Så altså, det er en mulighed at lande derovre. Nu lander jeg ikke derovre igen for at vise det igen, for jeg har gjort det så mange gange. Men det er så sådan, jeg har fået guld. Og så bare klarer de der bounties der. Så hvis jeg ser sådan en skilt eller en NPC, så lige går jeg ind og snakker med dem. Og så starter sådan en. Det er egentlig bare det, jeg gør. Oh, wait, hvad er det for noget? Der er en guldnisse! Jeg skal lige prøve, at jeg rammer hende der. Jeg rammer ingenting. Vi nakker dem bare. Hvor den anden? Det er godt, de ikke har noget våben, for jeg rammer ikke særlig meget. Der er en der også. Åh oh, nej, 9 skud. Au. Ja, men teaming, det går altså ikke. Så løber jeg ned. Vi ses nok lige om lidt. Er der skud af? Nej. Der er ikke nogen kister, der er. Så der er spawn et våben med de to huse her. Og det er som en pistol. Og jeg har ikke lagt skud til den. Please! Yes! Ufa, se. 5 guld. Jeg har fået sådan en shotgun. Ja, 20 HP, okay. Ja, det var også en dårlig start. Fordi, altså, ja. Men det var så... Altså, 2 hus. 1 våben. Hvad sker der for det? Okay, det var dagen, jeg ville bygge. Okay, her er ikke nogen af dem. Nå, hvor de er måske markeret hinanden. Næ. I don't know. Jeg vil være tabt til en AI. Jeg kan mærke, at jeg lige skal i gang. Eller vi taber heller ikke, men altså... Ja, det var ikke kønt. Pengeskab! Ja, det giver selvfølgelig også masser. Problemet er bare, at de ikke... Altså, man ved ikke altid, hvor de spawner hen. Det er sådan... Jeg har der nogle faste steder, de kan spawn, men så er det meget random, at de har spawner der i det game eller ej. Hvad er jeres yndlings starter pack? Altså siden... Ja, den allerførste, som var en. Det var ham der Rogue... Hedde han ikke Rogue Agent eller sådan noget? Ham med motorcykelhjelmen der. Jeg synes faktisk, det her, det er meget pænt. Ja, det er nok sådan, det mest clean skin, der har været. Hvem skyder han efter? Hvem derovre? Ej, en timing. Det er det, der er uheldigt. Hvor er han anden? Nå, men kom derfra. Nå, Caddy. Ah, okay, jeg sidder og tænker, men det er ikke resell. Det er selvfølgelig ikke den vej. Hvorfor er alle fights så skuffet? Altså... Third parties, det er så strong i den her sæson, fordi man ikke har mulighed for at one-pump folk. Og man mister så meget liv i alle fights. Hvis der for eksempel var Siphon på i et normalt spil.
Det tror jeg, der vil hjælpe en del på det. Wait, min guld er væk. Åh nej, jeg har fået Psychisk. Lad os leve på det, at det er tilbage næste game. Det kunne da være rart nok. No damage. Jeg tror ikke bare, det er bedre at bare have en... Ja, bruge en SMG til sådan noget. Men, I don't know, altså... Der er hørt nogle leaks om, at der skulle komme en ny shotgun. En western shotgun, tror jeg, den sådan... blev kaldt lidt. Som skulle være noget med... at den... altså, den måde, den er beskrevet på... så skader den mindre end en pump, men den har større spread, skyder hurtigere og reloader hurtigere. Så altså, i mine ører, så lyder det bare som en tag mere. Okay, super. Jeg har lige reddet dit liv. Ikke jeg så... men... Okay, alle har bare guldskar, eller hvad? Au. Jeg burde næsten prøve den. Problemet... godt lige fortryde det. Men... lidt... bum. Nej. Jeg hedder Tex. Jeg skal have en charge i næste game, kan jeg godt med. Så må den være god. Skal jeg bare lige lidt mere? Ja, okay, fair nok. Jeg har mig ikke noget mod at tabe sammen der. Det var en dag et jule-GG. Ja. Ah, okay, jeg har fået min guld tilbage. Det er da lækkert. Det er bare, jeg tror bare, det er en bug i hvert game. Det er ikke hvert game, men altså, det hænder en gang imellem, og så kommer det tilbage igen game efter. Jeg vidste faktisk ikke, at jeg fik bars ved en nakkram, der havde targetet mig. Okay, så får man også bars på den måde. Og ja, igen sofaer, når de gænger. Vaskemaskiner. Alt så godt. Der var ikke nogen hitboxes på det, eller ikke den der weak points, det er det. Så man skal til at slå den 3 gange. Okay, så er nok nu til at smide min charge. I think. Ej, ikke guys. De skal søge... altså, de skal bare væk. Ingen kan lide dem. Jeg er stadig død. Hvor fanden blev hun nu af? Det er en anden end det der. Jeg aner ikke, hvor hun bør hende nu. Oh my god. Det er ikke skuft. Hvor mange er der dem der? Der er en, så der er vi fisk med. Jeg sidder sgu ind her. Ej, nu er det nok bedre med pæden end mig. Bare get. Eller shockwaves. Det skal løs. Og nu er han også væk. Fordi jeg fik high ground, eller hvad? Jeg kan ikke bygge.
Hvorfor er det så mange med de her superheltskins? Er det fordi, de lige har været tilbage eller sådan noget? Jeg kan ikke lave til en medkit, jeg var glemt det. Jeg vil meget gerne bruge det medkit. Mofilo. 13. Endelig mit første solo ind i denne sæson. Efter et par scuffed games i går. Hvor jeg gik og ledte efter Bigfoot. Prøvede at få et 0 kill win. Det kunne jeg ikke. Okay. Jeg begynder at blive glad for Charge, jo mere jeg spiller med den. Den er sgu dejlig, det er den altså. Og så, ja, bare det med, at den, hvis man har den i lilla eller gul, jeg ved ikke om den blå er nok, men det med, at man kan one-shot. Og så man skal charge den meget, man tager bare det, at man kan skade over 100 per skud. Hvor hvis man står i hovedet på en, man tag i gul, hvad skader den så? 120 eller sådan noget. Og så skal man ramme alt. Altså det var sådan 20, 30, 40, og så nogle gange 80, og så... Det er skuft. Det er kæmpe skuft. Altså, ja. Charge any day. I hvert fald hvis den... Jeg vil stadig tage en... Okay. Crap overgår vi. Jeg vil stadig hellere tage en big tag, end jeg vil tage en normal charge. Men hvis det er en big charge, så tror jeg, at den løber sådan en fremover. Hvorfor det? Nå. Men tak fordi I ser med på den her lille video. Det er nok en lille video. Det er ikke, jeg nåede ikke lige at spille så meget. Jeg har lidt ting, jeg skal se til. Men vi skal nok spille noget mere Fortnite snart, og forhåbentlig også sammen med nogle af de andre. Jeg ved, Bims har en lille pause med Fortnite lige nu, han er sådan lidt træt af det. Jeg ved ikke, om han savner pumpen eller hvad det er. Og Saki, han har vist noget skole og sådan ting, og Isco. Altså skole. Jeg ved ikke. Men det må vi finde ud af snarest. Så vi skulle lige have en video. Smid mig gerne en like, abonner på kanalen, så kan vi stå pris på. Ellers så må han have en rigtig god dag. Hej.